Det er blevet sidst på året, og det står til vinterklargøring. Så skal vi ikke prøve at gennemgå lidt forskelligt? Prøv at komme med. En af tingene, når vi vinterkonserverer, det er, at vi også skal vinterkonservere vores ferskvandssystem. Altså det vand, vi drikker af, og det vand, der går til vores toilet. Så det bruger vi det produkt til at køre igennem. Og så når vi kører igennem, så skal der komme ud igennem hanerne. Så det prøver vi at fylde på og se, hvad der sker. Nu har vi så kørt kølevæske igennem vores ferskvandssystem, og vi har kørt den igennem. På den her båd, der har vi jo i køkkenvask, og vi har vores toilet, og vi har vores toiletvask, og så har vi en bruser ude på dæk. Og så er det slut. Så har vi stoppet pumpen, trykpumpen, og så tømmer vi vores varmvandsboller, så den ikke forspringer. Og den skal stå åben hen om vinteren, ellers så springer den. Så er vi kommet op på båden her, og der skal vi have vinterklargjort motoren. Og det gør vi med at køre hele systemet igennem med frostvæske, så vi ikke risikerer, at den frostspringer i løbet af vinteren. Så det skal vi stille og roligt til nu. Så er der blevet lavet efterårsklargøring. Vi har fået skyllet vores motor igennem. Vi har fået vinterkonserveret vores ferskvand. Toilettet har vi fået gjort. Så nu er den sådan set klar til vinteren. Men skal vi lave det på din båd, så giv os lige drikken.